Er trucksurfing go eller no-go? Sparer man overhovedet noget ved det? Det har jeg lige en lille teori om her. Her kommer lige en lille video, sådan lidt lommefilosofi omkring det at trucksurfe. Vi er jo på påskeferie. Vi kørte hjemmefra i torsdags, skal torsdag. Og der kørte vi til Sandsted. Og det var godt vejr, omkring 10 grader. Lidt småregn, da vi startede ud. Og vi var så heldige, at vi sagtens kunne ligge bag lastbiler det meste af tiden. Så det vil sige, at vi lå der omkring 85-90 langt størstedelen af tiden. Og der kom vi frem med et forbrug på 35,2 kWh per 100 km. Da vi så i lørdags tog fra Sandsted og så her til Holland, hvor vi er nu, de Borat i Liren, der var vi ikke helt lige så heldige i forhold til at kunne lægge os bag en lastbil. Vejret var dejligt, det var solskin, også omkring de der 10-11 grader. Men der holdt jeg mig så på omkring de der 83, det vil sige, at jeg kørte 80, fordi det er det, jeg må, fordi jeg har ikke en Tempo 100 godkendt campingvogn, og så kører jeg ikke lige gennem mig bag en lastbil, i tilfælde, at der var radarkontrol eller sådan noget. Det, der var lidt pudsigt, og det kan godt være, at det er helt tilfældigt, men det var, at den strækning, vi skulle køre, den var på lige godt 300 km, så at jeg havde en enkelt opladning på vejen. De første cirka 1.500 km, hvor jeg overhovedet ikke lå bag nogen lastbil og lå der med de der 80-83 i timen, jamen der havde jeg faktisk et forbrug på 42,1 kWh per 100 km. Så det var jo væsentligt over de der 35,2, som jeg havde dagen eller et par dage forinden. Efter vi så havde tanket og kom over mod den hollandske grænse, så begyndte der igen at komme lastbiler. Og der kunne jeg så lægge mig i læ bag dem igen. Og der lå vi igen med små 90 faktisk, det meste af vejen, fordi de kørte sgu stærkt derover. Og da vi så kom frem til campingpladsen, så var jeg på den strækning, der havde jeg 32 kWh per 100 km. Så jeg tænker, selvom der ikke er noget sådan eksakt videnskab i det her, så tænker jeg faktisk, at der er ret meget at spare ved at lægge sig ind bag de her lastbiler. Og det er i hvert fald også en måde, som jeg synes, der er behagelig at køre på, fordi det er bare ind bagved, og man kan slappe af, og man skal ikke tænke på at kigge i bagspejlet til højre og venstre for at se, hvad der kommer og gerne vil uden om en. Det var bare sådan lige mine små tanker omkring trucksurfing. Kan I have det godt? Det kan være, vi ses derude. Hej!